Dette er de brumbaniske nyheder. Velkommen. Vi starter ud med overskrifterne. Holst, Mo, Galaxy, vejret og sport. Holst ramte denne måned 10.000 subscriber. Det gjorde han tirsdag den 4. februar 2020. Tillykke. Skal der lyde et stort bifald herfra? Det tror jeg nok. Tillykke med de 10.000. Og vi havde en reporter på opgave. Det her var, hvad der blev sagt under og om The Danish Brumbass under livestreamen. Værsgo. Vi stiller over til vores reporter. Tillykke med TK. Tusind tak. Ham, Brian, det er Brian Brøndal. Det er The Danish Brumbass. Ham skal I tjekke ud. Han er også fed. Tillykke med de 10.000 subscribers. Ja, det er også derfor, jeg ikke har svaret dig nu, Brian. Det er fordi, jeg sidder og livestreamer lige nu. Hey, alle sammen, gå lige ind og tjek The Danish Brumbass ud. Han er fucking nice. Han laver god kvalitet på sine videoer. Prøv lige at se her engang. Den her mand, ikke? The Danish Brumbass. Den danske brumbasse. Han har kun 42 subscribers. Det kan vi godt gøre et eller andet ved. Kan vi ikke det? Alle sammen, gå lige her ind og tjek ham her ud. Ham vil ikke blive utilfreds med at tjekke ud. Det her, det er altså... det er knæs. Pæn goddag. Mit navn er Brian. Du har landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen. Jeg vil lige købe min map væk. For det, vi skal kigge på i dag, det er sådan set lyd. Det er lyd, dog. Yes, det er lyd mærkeligt, men det er... Lyder mærkeligt. Han er altså syg grineren, og han laver rigtig gode videoer. Luftpude her. Og en børste. Derudover så har jeg den her. What? Var det... Okay, Brian, var det der en børste med, med, altså puster? Puster på børsten, eller hvad? Og sådan nogle klude her skal man næsten... undgå at få lagt, sådan, så de kan ende med at få fedt på sig. Normalt så siges det omkring 2-3 gange brug af sådan en klud her, så skal den faktisk smides ud eller skiftes ud, fordi der netop er sandsynlighed for at have fedtede fingre og efterladenskaber for andre rensninger. Og det er ikke så godt, når man tænker på, at glasset skal jo gerne være rent. Han har noget vildt kameraudstyr på bombassen. Altså. Ja, det er altså voldsom teknik, det vil jeg lige sige. Gå ind og tjek The Danish Brumbass ud. Han er mega nice. Jeg kan allerede se, der er nogen, der er abonneret på ham. Det skal jeg altså lige gå ind og gøre. Det mener jeg altså. Han laver gode videoer. Gå lige ind og giv ham noget kærlighed. The Danish Brumbass. Nå ja, jeg vil lige sige, at The Danish Brumbass, han er fandme flink. Altså, han sendte mig en lang besked med, at han var glad for, at det var gået godt. Og... Hvem? The Danish Brumbass. Du ved godt, Brian. Nå, ja. Ja. Du ved stadig ikke, hvem jeg snakker om. Nå. Jeg tror faktisk, du viste mig hans kanal på et tidspunkt, kan det være? Jamen, det har jeg nok gjort. Ja. Jeg er meget, altså, han er jo altså, styr på teknikken. Det kan jeg godt lide. Yes. Au. Vi er inde omkring Holst, og Holst har en kammerat. Han kalder Moe. Vi er lidt nervøse for, om denne måge faktisk skal flytte hjemmefra, for den er nu blevet spottet i Esbjerg. Via de sociale medier. Vi har hørt om, at den befinder sig også i Aarhus, Aalborg, og vi har nu også selv set den i Hobro. Vi stiller over til vores reporter, som er live ude i felten. Værsgo, Brian. Ja, tak skal du have, Brian. Det var godt. Jeg står, som du nok kan se, ude på marken, lige her i Ingemands sted. Jeg har kigget mig lidt omkring og ikke rigtig kunne finde nogen måger i dag. Og det her, det er ellers marken, vi har fået at vide, hvor vi har fået at vide, at Moe skulle tilholde sig. Hvilket Moe tydeligvis ikke gør. Så vi har ikke rigtig haft nogen at kommunikere omkring, om Moe har følt sig ensom, eller i det hele taget bare have fat i Moe og høre om Moes egen mening i forhold til hele den her situation, Moe nu står i. Men vi har været inde på de sociale medier og opstøve billeder og folk, der mener, der har set Moe. Det vil vi lige dykke lidt ned i. Moe ser ikke helt ene som ud, må vi jo nok erkende. Moe ser ud til at faktisk have fået nogle venner hen over tiden, som den har bevæget sig rundt. Den mangulerer sig eventuelt med de lidt grovere dyr, som rovfugle, andre mængder måger, og ender tror jeg også, den er set sammen med. Så tror jeg også, den er set sammen med andre måger. Deriblandt har den vist også været på besøg hos sine større brødre. Så Moe antager, vi har det godt og er i bedste velgående. Tak for nu. Tilbage til studiet. Galaxy denne måned startede op med noget usædvanligt. De startede op med et helt nyt show, som var overtagelsen for Brink og Brøndal.
Brink og Brøndal har været en fornøjelig ting at følge. Nu skal vi til at følge noget, de kalder... Hvor de har to værter. Den ene er formanden, og den anden er næstformanden. Vi har reporter, der fulgte den livestream, hvor de havde for første gang deres nye indsamling. Vi stiller over til reporteren. Værsgo. Så sidder man her hjemme og venter på, at de går live, bare for en gang skyld. Det har jeg ikke prøvet før. Så det glæder jeg mig meget til at se, hvad de har at byde på, de to banditter. For det er dem, der overtager for Brink og Brøndal, som jeg var en del af. Så nu sidder jeg her og laver det der. Det er en perleplage. Der er 12 minutter endnu, til de går live. Det bliver spændende, mand. Det bliver så spændende. Det bliver spændende, mand. Live for første gang. Sebastian Sørensen og Svante Brink. Så er der kun 5 minutter endnu. Woohoo! Nu ved jeg så ikke, hvor godt jeg kender Svante, men jeg kan i hvert fald huske, at en eller to gange har vi startet op før tid. Så må han også gøre det i dag. Han er jo fremme i skoene, og han har styr på skidtet, så det er spændende. Der er 3 minutter tilbage. Så går det live. Woohoo! Det bliver crazy. Det kan jo godt være, at han holder sig til skemaet, fordi det er første gang. Man skal aldrig sige alle med ham, Svanteband. Svante Brink, the man. 3 minutter. 2 minutter. Woohoo! 2 minutter. 60 sekunder. Woohoo! Vi er nede på 1 minut. De holder sig simpelthen til skemaet i dag. Det er jo imponerende. Respekt, man. Jeg kan nok hellere finde noget lyd, så vi kan høre dem, når de kommer på. Galaxy. Venter på Galaxy. Nå, okay, så de er helt bagefter. Ah, for det er nok også lige overkant. Vi ved ikke, hvad de larmer med. Så venter vi på dem. Dum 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 dum. De gik over tid. Dum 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 dum. Der sidder vi også bare her og venter. Og laver ingenting. Ah, sådan banditter. Vi kan ikke være bekendt. Så skete det. Nej, det gjorde det ikke. Ah, vi var så tæt på. Kom så, drenge. For siver endda. Hej alle sammen. Nyt show, nye spændende ting i vente. Vi er kun i februar, og jeg kan allerede sige, at det bliver et utroligt spændende år. Hvis vi selvfølgelig overlever det. Når man tænker over, at vi allerede har en tredje verdenskrig, to tredjedel af Australien er brændt til grunden, koalaen er blevet uddød, og nu er vi alle sammen skide bange for en ny død. Der er allerede 11 danskere, som lige nu sidder i karantæne derhjemme og er hentet hjem fra Kina. Det kan jeg huske, det snakkede jeg om allerede som med Brian, hvor vi fik det aldrig rigtig sat op og fandt aldrig rigtig ud af, hvordan og hvorledes det skulle være. Nej, fordi Chile er lidt gamle. Ja. Det er lidt kedeligt. Og så var der også noget om, at Svante vil ikke gå sell out for altså jeg sådan, hvis jeg skal gå sell out, så vil jeg også have ordentlige penge for det. Men hey, vi kan også bare sige, for hver 50, så er det så Svante et afsnit op i det. Og så stiller vi over til vores vejrpige, Louise. Louise, værsgo. Louise. Tak, Brian. I dag bliver vejret rigtig dejligt koldt og rigtig blæsende. Tak for nu. Og så til sport. Det var de brumbaniske nyheder. Tak for nu. Nu skal vi til at følge noget, de kalder... Ja, hvad fanden er det, de kalder det? Det kan jeg ikke huske. Navnet på det program kommer der. Uanset hvad, Moe er blevet set herude. Moe er ikke til at spotte i dag. Så vi må jo antage, at vi bare sender den her tilbage til studiet. Og det var Brian, live i marken. Danmark.